hvad hedder den nu, Røde, og jeg er en af de kunstnere for sammenslutningen Corner, som er blevet inviteret herop til Vendsyssel, hvor vi skal møde 7 kunstnere herfra, og vi skal lidt rundt og se på, hvad der er inspirerende ting og sager. Og så skal vi alle sammen lave et billede, alle 12 kunstnere, til en mappe. Og det skal vi så lave et grafisk tryk her i Jørgens grafiske værksted. Og jeg er lige så småt ved at være færdig med mit tryk. Og jeg så først kommer op her søndag aften, så, hvor nogle af de andre kunstnere de har været her en uge før og været på Hirsholmen og rundt andre steder for at blive inspireret. Så jeg har så valgt lidt at læse lidt litteratur i stedet for, og så fandt jeg på biblioteket en bog her af den gode Broby Hansen, som er ligesom en af de store kunstpædagoger. Som i hvert fald i min ungdom var han meget, var det en, man læste meget og hørte meget til, Broby Hansen der. Og han har lavet en, der hedder med Broby Vendsyssel. Så den har jeg så kigget igennem, og for at se, om der var noget der, jeg kunne få fat i, så jeg ligesom var lidt forberedt. Og han har så et helt afsnit om en herregård, der ligger et stykke uden for Sæby, eller også er det ved Frederikshavn, det hedder Bangsbo. Og der fortæller han, at, en skønånd, som arvede det fra sin far, det hedder Johan Knudsen, han inviterede alle mulige godt folk fra den københavnske litterære og kunstneriske scene op til, til de kunne være det og holde ferie. Og der kom blandt andet også sådan en som ham, der lavede Carlsbergmærkerne, Bindesbøl, som også er kendt for sine små røde fiskehus op fra Skagen. Og Bindesbøl er en, regner jeg som en af de mest spændende kunstnere i Danmark nogensinde. Selvom man, altså også, selvom man bliver regnet for en kunsthåndværker, så synes jeg også, at som kunstner er utrolig spændende. Og så er der en forfatter, der hedder Herman Bang, og også en af de store kendte danske forfattere, som havde stedet som sådan et refugium, fordi han både spillede meget op til den københavnske presse med et ekstravagant udseende, hvor altid sådan meget flot klædt, eller lidt sådan en dandy og en laps. Og han blev hurtigt det mest oplagte offer for hele både sladderpressen og for de humoristblade, der var på den, så var det sådan, at de hed. Så der gik ikke en uge, uden der var et skrækkeligere karikatur og billede af ham. Så indimellem så kunne han så finde til Bangsbo og lige slappe lidt af der. Og jeg tror, de har haft et festligt lag. De havde noget, der hed den grønne time hen på eftermiddagen, hvor de fik absint alle sammen. Så det lyder ganske livligt. På et tidspunkt flygtede Herman Bang så til Paris, for nu kunne han ikke holde ud længere. Og fik faktisk et meget flot navn på teaterscenen ved at sætte blandt en del Ibsen-stykker op og Strindberg-stykker også. Og der fik han så også trykket sådan nogle meget fine kort, og der så kaldte han så Herman de Bang. Og så stod der, at han kom fra Chateau Bangsbo nedenunder, så det har været meget fornemt. Og han har lidt troet, at han måske kom fra den slægt, der hed Bangsbo, men det havde så ikke rigtig noget på sig. Så står der så også, og det synes jeg var sådan både lidt rørende og lidt tragisk, at fordi da han var der 6-57 år, tog han på en stor oplæsningsturné i USA og døde af et hjerteslag på sådan en togtur der. Og så fandt man ud af, at i testamentet havde han skrevet, at han gerne ville begraves på Bangsbo. Gerne i en have, hvor der voksede en masse margueritter. Jeg ved ikke helt, om det ligner en marguerite, der er på billedet der, men det var så ligesom hans favoritblomst, og som han også altid havde på, når han læste op. Og der står her om, at i testamentet stod der, at han som sagt med det der med Bangsbo, der skal ikke være sten på graven. Menneskene skal ikke sætte sten over en, de ikke kendte. Så det er sådan lidt hårde ord.
Men han, ham der Jakob Knudsen var så i mellemtiden gået for lidt med gården og var gået ind i politik og blev et stor en inden for Højre, eller partiet Højre, som det hed dengang. Og dem, der så havde overtaget Bangsbo, de var ikke interesseret i at få Herman Bang derhen. Om det betyder vel måske heller ikke så meget. Han ligger nok et berømt sted i København, nu går ud fra. Og der kommer nok også nogen og lægger blomster på ham, for han er stadig meget beundret. Og sjovt nok også en, ja, for der for 100 år siden, der stadig er meget læst. Og også blandet i en af hans meget elskede romaner, hedder Sommer. Hvad søren er nu, den hedder? Den er sådan fra Sæby og hedder et eller andet med sommer. Jeg kan ikke huske, hvad det er lige nu. Hvad søren hed den? Men det, jeg tænkte på også, det var, jeg støtte så også lige på, nu er jeg researchet lidt der, om Herman Bang kom i tanke om, at det virkede som om, det slet ikke hang sammen, at Dan Turell havde skrevet et digt til ære for Herman Bang. Jeg tænkte, de to, det er ikke lige nogen, man tænker på, som nogen, der har noget med hinanden at gøre. Og så fandt jeg det frem, og synes, det er meget smukt, hvor det starten går sådan her. Og det hedder til Herman Bang. Jeg har altid holdt utrolig meget af Herman Bang, uden egentlig at kende noget særligt til ham. Eller har jeg læst mange af hans bøger. Jeg har altid holdt utrolig meget af Herman Bang, på den mærkelige måde, man ligesom kan holde af en vanvittig smuk eftermiddag på en veranda for længe siden. Så det synes jeg var meget dejligt.